Vi er lige, må se dig. Vi er lige ude at se fyrværkeri, ikke? Er det sjovt, skat? Er det sjovt? Nej, jeg tager meget på dig. Er det op til mig? Okay. Nu fik jeg det op på. Sådan. Sådan. Oh. Ej, hvor er det flot. Er det ikke flot? Ja. Prøv lige at være med at holde på mig. Thank you.
Sjovt, skat!